Er du træt af kalkrande, rustaflejringer og andre grimme belægninger? Har du næsten givet op efter at have prøvet alverdens fiffige fif og skrappe skuremidler? Så ville du nok ønske, at du havde hørt om den effektive kalkfjerner fra din isenkræmmer noget før. Nu kan du nemlig fjerne kalk, som de professionelle gør det, med vulkansk pimpsten. Alt hvad du skal gøre er at gøre stenen våd og skrubbe. Selv genstridige kalkaflejringer giver hurtigt op. Pimpsten er hård ved snavs, men blid ved emaljen. Se, hvor flot resultatet bliver. Kalkfjerneren fra din isenkræmmer har et langt håndtag, så du kan nå steder, der er svære at komme til. Slut med kalkrande. Slut med rustaflejringer. Og slut med andre grimme belægninger. Vink farvel til kemiske kalkfjernere. Besøg din isenkræmmer og spørg efter den effektive kalkfjerner med pimpsten.